At komme af med affald er ikke som det har været. Med Brabantias praktiske Sort & Go affaldsspand kan du sortere dit affald på din egen måde. Intet griseri, ingen bøvl. De har 10 års garanti og findes i 4 farver og 5 størrelser. 6, 12, 16 og indbygget dobbelt 12 og 16 liter. De er ideelle til affaldssortering i hjemmet, så du kan genbruge og dermed beskytte miljøet. Du kan sortere dit bioaffald på køkkenbordet og gemme affaldsbeholderen i køkkenskufferne. Monter dem på væggen eller have dem på gulvet for nem adgang. Den ideelle måde at opbevare affaldet på. Sort & Go affaldsspande til indbygning er kompakte og pladsbesparende. Du kan montere dem på indersiden af skabslågerne. Ligegyldigt om lågerne åbner til venstre eller højre, så passer den. Så er de ude af syne, og affaldsspanden kommer automatisk ud, når du åbner skabslågen, så du hurtigt kan komme af med affaldet. Med et solidt håndtag og praktisk greb på bunden, er de nemme at tømme og rengøre. De er pladsbesparende og praktiske. Lad lågen stå åben, mens du laver mad, så du kan komme af med større ting. De har en smart, aftagelig topkant, der skjuler affaldsposen og holder den på plads. De selvunderstøttende monteringsbeslag er solide og nemme at montere, så de ikke belaster hængslerne i lågen. Den enkle gør det selv monteringsramme, beslag og instruktioner følger med. Og så er der Perfect Fit Brabantia-poserne. Passer perfekt til spanden. Så der er ingen irriterende, overskydende pose, og det hele ser pænt og ordentligt ud, når låget er lukket. De har et praktisk bindebånd, så de let kan lukkes, fjernes og smides ud. De leveres i et simpelt system af farvekoder, så du let kan finde den rigtige størrelse. Størrelsen på 6 liter spanden er 25 x 20 cm og 18 cm i højden. Med låget oppe er spanden 45 cm i højden. Størrelsen på 12 liter spanden er 25 x 20 cm og 35 cm i højden. Med låget oppe er spanden 60 cm i højden. Størrelsen på 16 liter spanden er 27 x 22 cm og 40 cm i højden. Med låget oppe er spanden 67 cm i højden. 2 x 12 liter spandene har et kompakt design. Mindstemålet for indbygning er 43 x 53 x 34 cm. 2 x 16 liter spandene har ligeledes et kompakt design. Mindstemålet for indbygning er 43 x 55 x 36 cm. Sort & Go produktfamilien leveres i mange farver og størrelser, så de passer til din måde at sortere affald på. Brabantia Sort & Go affaldsspande. Affald sorteret. En god handling med tanke på den næste generation.